Ansætter du sengepartner? Nej, det gør jeg vel egentlig ikke. Jeg vil jeg nok sige, firmaets første svære år, der satte jeg sådan en vis ære i, at de unge kvinder, vi havde i firmaet, de havde en chance for at få et barn, hvis de gerne ville. Så. Jeg er faktisk rimelig meget syg fed. Så kom Anton, hvis du motherfucking gør glæd. Jeg er ikke typen, der slås, betaler aldrig på klods. Taler pænt til min boss, jeg er pisse flink i gos. Yeah, jeg respekterer kvinder mere end du gør. Yeah, når prins Henrik kommer, gør jeg honør. Yeah, betaler licens med godt humør. Yeah, hvis du er mindre pæn, er jeg en jammer. Spiser kaviar, tæller alle de penge jeg har. Jeg køber bare et stort flot hus i Katar. For hver dag er jeg fødselar. Betaler gæld i 60% til skattefar. Sådan er det bare, tæller alle de penge jeg har. Jeg køber bare et stort flot hus i Katar. Det er fedt, hvad skal man med en mening? Det ved jeg ikke, jeg bruger mange penge på cigaretter og sprit. Ja, jeg bruger dem på alt muligt shit. Yeah!